Læg dig godt til rette på ryggen. Mærk underlaget, der støtter hele din krop. Lad dine ben hvile naturligt. Fødderne kan du lade falde ud til siderne. Lad nu også dine arme hvile afslappet. Håndfladerne kan du vende opad eller nedad, som det føles bedst for dig. Hvis du ikke allerede har lukket dine øjne, så kan du gøre det nu. Tag en rolig og dyb indånding ind igennem næsen og helt ned i lungerne. Giv slip med et blødt suk ud igennem munden. Mærk, hvordan hele din krop slapper mere og mere af, bliver tungere og synker dybere ned i underlaget. Tag nu endnu en dyb, rolig indånding ind igennem næsen. Mærk den kølige luft, der siver stille ind og fylder lungerne. Og ånd langsomt ud igennem næsen. Mærk, hvordan brystkassen sænker sig. Og lad nu din vejrtrækning finde sin egen naturlige rytme. Læg nu din opmærksomhed i kroppens centrum. Forestil dig et varmt, blødt, gyldent lys i dette område, som solens varme stråler, der nærer din krop, blødt, nænsomt og trygt. Lad lyset centrere sig til din mave og mildt, lige under brystbenet i din venstre side. Forestil dig, at maven tager imod varmen og lyset, ligesom den tager imod den næring, du tager i din krop. Maven, fin del af maden, så essensen og energien kan bruges i kroppen. Mærk, hvordan lyset varmer maven, og forestil dig, at lyset genopbygger og fornyer mavens styrke. Forestil dig nu denne cirkulation af energi i din krop. Måske mærker du det som en blid varme, der strømmer fra din mildt ud til dine lunger på din indånding. Måske ser du det for dig som små lysglimt, der bevæger sig igennem din krop. Gør det på den måde, der føles rigtigt for dig. Den samlede energi fra lungerne fordeler sig ud i resten af kroppen. Mærk på samme måde, hvordan din krop styrkes af energien for hver åndedræt du tager. Energi, der hjælper dig med at opretholde organernes og kroppens funktioner. Mærk, hvordan du styrkes af denne energi. Mærk, hvordan energien spreder sig ud i din krop som lys eller varme. Lad nu energien sprede sig til dine arme, hvor den styrker dem og genopbygger musklerne. Energien fordeler sig nu ud i din overkrop, din mave og ryg og underliv bliver fyldt af den blideste, lyse, varme, der nærer og heler dig. Lyset og varmen bevæger sig ned i dine lår. Mærk, hvordan hver celle tager imod og lader sig smidiggøre og styrke. Lyset breder sig nu ned i dine underben og fødder. Mærk varmen og vitaliteten fra lyset.
Flyt nu opmærksomheden tilbage til dit center. Lad lyset og varmen stige opad til din hals, hoved og ansigt. Mærk den blide, livgivende varme. Mærk, hvordan varmen og lyset også omslutter dine tanker, stilner dem og giver dem ro og fokus. Og vid, at denne proces sker inde i dig hele tiden, helt automatisk og uden din bevidsthed. Tag nu en dyb vejrtrækning ind igennem næsen, så hele din brystkasse fyldes med luft og energi. Mærk, hvordan du med din udånding blidt fjerner dine bekymringer og tankemøller. Mærk, hvordan du med hvert åndedræt kan give slip på det at tage overansvar for andre og for situationer. Mærk, hvordan du med din vejrtrækning kan slippe din selvopofrelse og det at give for meget uden at sætte grænser. Mærk, hvordan du med din indånding nærer og styrker dig selv fysisk og følelsesmæssigt. Mærk, hvordan vejrtrækningen styrker din omsorg for dig selv, så du på en sund måde kan drage omsorg for andre også. Mærk, hvordan dit åndedræt styrker din evne til at stå stærkt i dig selv og giver dig stabilitet. Tag en dyb indånding igen, helt ned i lungerne, så du mærker det ud i ryggen. Og giv med din udånding slip på det, du ikke længere har brug for, i et suk. En gang til, ind gennem næsen og ud gennem munden. Og en sidste gang, ind gennem næsen, ud igennem munden. Begynd nu langsomt at vende tilbage. Mærk underlaget du ligger på. Mærk dine omgivelser. Begynd at bevæge dine fingre og tæer lidt. Måske du har lyst til at strække kroppen lidt og bevæge dig. Tag følelsen med dig og lad den følge dig resten af dagen.